fast, det må jeg sige. Hvor lang tid er der igen, spørger jeg. Det kan ikke være mere end et minuts penge. Husk nu at nyde det. Det bliver a night to remember. Vi var her alle. Altså, og husk nu at klappe alle. Hvad siger hun? Hvad betyder det der? Jeg har en lille tissemand, eller hvad betyder lillefingeren der? Det er mærkeligt noget at sige for alle de mennesker. 30 sekunder. Prøv at høre, der er nu 30 sekunder, mine damer og herrer. Giv jer selv en hånd. Nyd aften.